Til dagens Eurotruck video, hvor vi stadigvæk kører i Red Mistress. Og det er bare fuld fart fremad. Så der bliver en plads til os her. Sådan der. Jamen, vi er på vej mod Padborg. Lille et rådens af. Stort set. Og vi er allerede ved Lillebælt. Kan I tro det? Alle jer derude, der kører lastbil i virkeligheden, eller også bare har kørt over Fyn. Og Sjælland og Jylland for den sags skyld også. Kan I fatte, hvor hurtigt det går, mand? Det er helt vildt. Åh. Der står sgu da 94 der også. Det er jeg ked af. Egentlig ikke. Det her sted her, det har godt nok været mange gange på i virkeligheden. I virkeligheden. Ja, så kan man godt sige. Ja, nogle idéer til den opkommende 1000 så special. Jeg tænker faktisk på, at det kunne være sjovt at lave en video, hvor I sender et klip ind, hvor I så siger et eller andet til mig. Lave et sjovt klip eller sådan noget. Det tænker jeg lidt på. Det kunne være meget sjovt. For eksempel hvis I legede, at I var mig. Og så I sagde, ja, nej, det er Burger Game, og velkommen til Send Us Drugs Saves Trucks. I ved. Det kunne være meget sjovt. Det går jeg stadig lige at lege lidt med tanken om. Kunne det være meget sjovt at se jeres video i min video? Lad mig høre. Fordi hvis det er... Undskyld. Hvis det er noget, I godt kunne tænke jer, så... Ej, det var faktisk ret ulækkert, det der. Så vil jeg med glæde lave det. Og der bliver også spurgt om længere Eurotruck-videoer stort set hele tiden, og det... Altså, det... Jeg synes nu 10 minutter, det er fint nok, men... Det er også bare, fordi jeg kender godt det der selv med, når videoerne de bliver for lange, så til sidst så følger man bare slet ikke med i dem mere. Selvom det nu er meget hyggeligt med lange videoer. Det er nu også sjovt, men det er noget, jeg ved jeg godt, at hele verden, det er ikke jeg, men det er noget, jeg meget sjældent følger med i, sådan noget med lange videoer og sådan noget. Så kan jeg bedre lide sådan nogle korte videoer, hvor det er, at det er goddag, halløj, bliver snakket, og så farvel og tak. Ja, intro, hejsa og velkommen. La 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 la. Farvel og tak. Outro. Ja, rolig nu. Jeg er lige foran Padborg. Padborg. Hamborg. Flensborg. Padborg. Hey. Det alle sammen hedder sgu da Borg til sidst. Det har jeg sgu aldrig lagt mærke til før. Jo, det har jeg jo. Selvfølgelig har jeg jo det, ellers vil jeg jo ikke sige det, vel? Jeg har bare aldrig tænkt på, at det hedder det samme. Det er det samme, når man... Det tænkte jeg også på her for nyligt. Når man gaber. Altså, når man gaver. Så kan man få et gavekort. You know what I'm saying? Nå, jamen, så nåede vi jo Padborg, så skal vi ind til Tredox.
synes, det er nogle lortesving, man har lavet her. Lavet her. Og specielt herovre, mand. Herovre, der hopper lastbilen bare helt vildt af en eller anden grund. Vi er enige om, der er et bump, ikke også? Jeg prøver lige at gå ind for bilen her. Der er et bump, det kan I se der. Så er det ligesom om, der er et usynligt bump der. Oj. Vi skulle have været der. Usa. Ikke alt det der fjollende der, for kameraets skyld. Ej, nu får jeg fandme lige lyst til noget engang. Vi skal lige over på tankstationen. Vi skal over og tage billeder. Nu ved jeg godt lige, at jeg kører den forkerte vej ind, men jeg hader simpelthen de fucking veje, mand. Ej, og så er det der usynlige bump. Det glemte jeg lige. Ej, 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 det skete ikke. Nej! Sådan der. Hvorfor kan jeg aldrig bakke så godt, når det virkelig gælder til de der terminaler der? Siger jeg lige ved at køre ind i det hele. Ej. Sådan der. Det er sådan, man gør det. Satan, en fed bil, mand. Det er lige før, jeg bytter min DMS. Og jeg lyver ikke. Nej, det kunne jeg aldrig finde på. Ah, fuck det. Sådan.
ikke i den anden gear, ikke også? Det her gik der lidt bedre. Ej, okay. Jeg holder bare kæft. Sådan der. Så lader vi den lige stå i gear. Vi er travlt. Ej. Jeg vil bare lige over og have taget nogle flere billeder af den. Hvor den holder uden trailer på. Det burde jeg måske gøre med den rigtige nummerplade. Ah, fuck det. Jeg kan også gøre noget andet, hvor den holder sådan ind mod siden-agtigt der. Jeg ved godt, jeg kørte på kantstenen der, men det heldigvis slår den ikke lige så hårdt i spillet, som den gør i virkeligheden. Lorte kantsten, mand. Sådan der. Ja, ja, for helvede. Elsk mit kamera. Kom så. Sådan skal det gøres. Nå, YouTube, det var det for nu. Så husk at... selvfølgelig at skrive det der, jeg kom med forslag om med 1000 Subs Special. Og ellers så... ja, skriv et forslag til en lastbil, jeg kører i. Skriv bare, hvis jeg skal fortsætte den her. Og jeg ved godt, der er mange, der spørger om General Lean. Der er rigtig mange, der spørger om General Lean, om jeg kan køre i den. Når jeg siger rigtig mange, så mener jeg faktisk to. Men nok om det. Og jo, jeg skal nok få kørt ind på et tidspunkt, når jeg har fået den færdigbygget. Men det er sådan lidt, det er sådan lidt svært, fordi synligt det er. Han kan godt finde på at ændre på bilen fra den ene dag til den anden dag. Og så lige pludselig er min bil outdated, og så bliver han sur over, du kører en gammel version af min bil. Så skud til Sylle. Skud til Sylles temperament. Og ja. Mit navn er Burgham.dk. Eller... jo. Vi ses YouTube. Og husk noget som altid. Say no to drugs. Say yes to drugs. Og så ses vi i næste video.